Forfatteren Ole Lund Kirkegaard har lagt pen til mange en god børnefortælling, men den mest kendte er vel nok historien om Gummitarzan. Den havde elever på Lem Skole sat sig for at opføre som teater for alle i byen, og store som små, unge som ældre var mødt frem for at se resultatet af anstrengelserne. Men først lige lidt om historien. Gummitarzan hedder rigtigt Ivan Olsen. Han er en splejs, der får buksevand i skolen, og læreren skiller ham ud, fordi han ikke kan læse. Derhjemme får han ballade, fordi han kommer hjem med våde bukser, og hans far kalder ham Gummitarzan, fordi han synes, det er battet, at Ivan ikke er stærk nok til at forsvare sig mod de helt store drenge. Et helt tilfældigt møde med en vaskeægte heks vender bare for en enkelt dag op og ned på alting for Ivan Olsen. Mand, så er en vaskeægte heks, har jeg aldrig mødt for. Min far siger, at ellers at alt det der med hekse og den slags slet ikke findes. Ja, han siger, at alt det der med hekse og den slags er det rene sludder, siger han. Ja, han er gal på mig, fordi jeg ikke er ret god til at spille fodbold og klatre i træer og spille langspyt og den slags. Et ønske? Hvordan er et ønske? Som voksne kan genkende følelsen af at have været den lille eller den svage på et tidspunkt. Og drømmen om at kunne give igen lever stadig, uanset alder. Et kæmpe arbejde af børnene, der fortjent bliver afsluttet med taktfaste klapsalver til de optrædende børn.